Ja, gutter og godinder, så er der blevet tid til Studio Hotline endnu en gang, så træd I blot lidt nærmere til skærmen, for nu begynder det. Dag og rigtig hjertelig velkommen til alle jer kære, fantastiske, forrygende og helt enestående og unikke seere, som sidder derhjemme i sofaen og kigger med lige i øjeblikket. I dag der har jeg jo bevæget mig ud til Aqua Centeret i Silkeborg, og jeg står jo her sammen med Allan Winter, og han er jo chef inden for Akvariecentret. Og vi står jo her sammen med ved en fantastisk bygning. Kan du ikke lige prøve at fortælle om bygningen her? Ja, bygningen heroppe, den er fra 1903 og bygget som et tuberkulosecenter for mænd. Og tuberkulosen jo slog rigtig mange ihjel dengang, og så fungerede det sådan frem til 1959. En af de største berømtheder, der har været indlagt herude, var faktisk Asger Jorn i 1950. Den danner så grundlag for det, der hedder Ferskvandscenter, som jo egentlig er den store paraply over de virksomheder, der ligger herude. Og en af dem er så Aqua. Bygningen her, den overtog man omkring 1989 sammen med kommunen, og der fik man så lavet det her ferskvandscenter, som i dag danner grundlaget for konferencecenter og hotel. Ferskvandscenter blev dannet grundlag for et stort erhvervscenter nu, som hvor at der er ca. 500 arbejdspladser i dag. Og, men tidligere end det, der var der en gruppe private her i Silkeborg, som dannede grundlag for at lave en forening, som ville lave et akvarie. Og det første akvarie skulle egentlig have ligget ude ved Hattenæs. Men da man så oprettede det herinde, så blev man enige om, at det var et godt sted at lægge det op på, fordi der var en masse andre faciliteter. Og meningen var egentlig, at akvariet skulle have ligget inde i bygningerne på Vejlsøhus. Men det kunne bygningen slet ikke holde til. Så derfor byggede man i 1993 en helt anden bygning ved siden af, som i dag er grundlaget for hovedcenteret for Aqua. Og omkring den bygning, der laver man så alle de her søer, som er den største ting, vi har at vise frem her på Aqua. Hvad er det, der findes her i Aqua generelt, hvis du skal beskrive, hvad Aqua består af? Aqua det består af en stor bygning, og derudover 12.000 kvadratmeter park, hvor der også er masser af dyr og en stor legeplads. Inde i bygningen der findes der nogle akvarier, og der er de her søer, man kan stå og kigge ud på. Og kommer man ud for bygningen, ja, så har vi vores udendørs søer, man kan stå og kigge ned i, blandt andet odderne. Og man kommer ud og ser nogle af de andre dyr, vi har herude. Vi har en mission om også at fortælle om de invasive arter, for nogle som vaskebjørne og sumpbæver og mink. Men udover det, så er vi også en af de få steder, man overhovedet kan se den europæiske bæver, som nu er sat ud både i Klosterheden og på Sjælland. Så når man kommer ud, så er der et væld af dyr, som lever på og i og ved de ferske vande. Og det er den historie, vi gerne vil fortælle. Både med udstillinger, hvor man kan gå rundt og se tingene, men også med de akvarier og anlægene, hvor dyrene er i. Allan, hvad er din baggrund for at være et akvariechef, kan man sige? Hvad skal man have en uddannelse, eller hvad? Nej, altså det er jo ikke noget krav at have en uddannelse, men det har jeg dog med mig. Jeg er uddannet biolog fra Syddansk Universitet, men det er mange år siden, og man har ikke brugt, altså jeg har aldrig rigtig brugt grundlæggende den biologuddannelse til andet end at forstå de her ting. Men det vigtigste er, at i hvert fald, at man har en grundlæggende passion for at formidle og gerne vil fortælle folk nogle gode historier. Ja. Så i 1998, der blev jeg så også naturvejleder, den officielle uddannelse. Jeg har sådan en god baggrund for at have det herude. Okay. Og udover det, så har jeg lidt forskellige uddannelser omkring administration og forskellige ting at sige. Ja. Men det grundlæggende, det er simpelthen passionen for at formidle. Okay. Ja, nu har vi jo endnu en gang bevæget os herned i mørke akvariet, rummet kan man sige. Og Allan Winter, nu står vi jo her ved det her store, kæmpe akvarium. Og der er jo store ål i. Kan du ikke lige prøve at fortælle om det? Jo, det her meget store akvarium, som rummer omkring 15.000 liter, rummer vores ålerudstilling omkring ålen. Og fordi ålen er en vigtig del og har en stor stjerne hos mange folk, det er jo et julespise, og det er jo noget, folk elsker at sætte tænderne i. Problemet er bare, at ålen er gået voldsomt tilbage igennem mange, mange år nu her. Og i dag fanges der næsten ikke ål længere, og der kommer næsten ingen ål tilbage igen. Så vil sige, når publikum de står her og kigger på de her fantastiske ål, så tænker de faktisk på mad? Ja, det tror jeg. Jeg tror, de fleste kigger ind på dem og siger, at de er måske lige store nok til at ryge eller stege. Ja. Men de mindes i hvert fald nok, da de sidste gang satte tænderne i en gang stegt ål eller en røget ål. Ja, det smager jo godt jo.
De smager ganske fortrinligt, men desværre er det jo så i dag ved at være en meget mere sjælden spise. Priserne er jo også gået voldsomt op på hullene rundt omkring, men det er ved at være en sjælden spise, og vi prøver selvfølgelig at argumentere for, at man måske skal lægge den spise på hylden i nogle år endnu. Ja. Fordi, så ligesom for at få bestanden op? For at få bestanden op igen, fordi i dag bliver der fanget rigtig mange ål rundt omkring. Vi ved for eksempel fra Ringkøbing Fjord, blev der jo fanget over 350.000 tons om året før i tiden. I dag ligger man måske nede på 1.000 tons, og stadigvæk så kan man købe ål rundt omkring. Vi har ikke rigtig fået bevidstheden op omkring, at det her det er altså en fisk, som vi skal passe rigtig meget på, hvis vi også skal kunne have glæde af den om 10 og 15, 20 år. Det er rigtigt. Men apropos ål, hvis vi sådan ligesom skal spise dem, så er de lidt mindre ål. De er faktisk bedre, er det ikke det? Fordi de store ål, de har meget fedt på sig. Ja. Og det ved jeg da i hvert fald, hvis jeg skal spise en ål, så vil jeg da faktisk hellere have den, hvor de er lidt mindre, fordi så er det mest kød på den, kan man sige. Altså der er hver ål til hver stand. Især ældre mennesker føler vi oftest godt kan lide de store fede ål. Der er lidt mere smag i dem. Okay. Men ellers så er det jo det, vi kalder en fingertyk ål. Det er den bedste ål for mange til en stegeål, hvor man næsten kan spise benene også, når man tykker dem godt. Især det sprøde, det er lidt ved halen. Ikke? Ja. Men ellers så er det jo oftest ål, der ligger på en par 100 gram til 300 gram. Det er den bedste stegeål. Ja. Hvor store er de ål, der er i det bassin her? Fordi de ser jo rigtig store ud. De er meget store. Vi har for eksempel nogle af dem herinde, lige bag ved dig her for eksempel. Der står der en stor fætter, som i hvert fald vejer godt og vel 3 kilo. 3 kilo? Ja. Hold da. Det er nogle ordentlige basser. Rekorden er næsten 5 kilo herhjemme for den største ål, som er fanget hjemme, så det er nogle store ål. Det er da helt vildt. Hvor lang tid vil det tage for sådan en ål at blive så stor? Det varierer rigtig meget af, hvad mad de har spist og hvor de har levet henne. Men de fleste ål i den størrelse vil være omkring 16-20 år gammel. 16-20? Ja. Og hvor gammel kan så et ål blive? Ja, det ved man ikke. Det ved man ikke helt. Måske 25-30 år. Nå. Fordi på et tidspunkt så får de udlænding, så vil de hjem til Sargassohavet, hvor de yngler jo, og så holder de simpelthen op med at spise. Og så vandrer de afsted, og det er derfor, de er så fede. Det er simpelthen for at kunne have fedt nok og næring nok til at kunne nå fra Danmark og helt ud til Sargassohavet. Det tager over et år at rejse hjem derud til. Hold da. Og i den periode spiser de overhovedet ikke noget. Og der tager de så på fedt, inden de når frem til ynglepladserne ude i Sargassohavet. Det vil sige, at de kan gå et helt år uden at få noget at spise? Ja, rekord er endnu længere på ålene, hvor de kan spise. Det er mange, mange flere dage, det er næsten op til over 2 år. Hvor man har haft ål gående, hvor de ikke har fået mad og kan leve af deres fedt. Jeg tænker på, hvis man kan lave sådan en undersøgelse om det. Ja. Hvordan kan det så være, at man ikke kan lave en undersøgelse om, hvor lang tid de lever? Fordi at der er mange hemmeligheder med ål. Ålen er jo en af de fisk, som man ikke har afsløret hemmeligheden med. Det er en af de få fisk, man ikke kan få til at yngle i fangenskab. Nå. Man prøver rigtig meget. I Japan og i Danmark er de førende inden for åleforskning, fordi både i Danmark og i Japan har det været de steder, hvor man har haft ålen på spisekortet. Og så i Japan spiser man jo mange underlige ting, og herunder ål på rigtig mange forskellige måder. Og i det kinesiske hav ud for Japan, der har man næsten udryddet den ålestamme, man havde derude. Og derfor vil man jo gerne reproducere de her ål kunstigt. Men det har ikke kunnet lade sig gøre i en ordentlig forstand endnu. Fordi vi har ikke afsløret hemmelighederne. Vi ved jo ikke engang, om det er i Sargassohavet, at ålen den yngler. Det er kun en teori, man har. Og man havde jo for nogle år siden en Galatea 3, som sejlede afsted, netop for at afsløre ålens hemmeligheder. Og man fik en lille snært af det ved, at man kunne følge nogle ål, der vandrede fra Irland og mod, hvad vi regner med, af Sargassohavet. Men man har aldrig fundet en gravid ål i Sargassohavet, man har heller ikke fundet så meget med larver i området endnu. Nej. Men det her endelige bevis, det er, at man skal have en drægtig ål i området, som kan bevise, at det er her, at det foregår. Ja, jamen altså den der vandring, ålen tager, altså hvor mange kilometer taler vi om? 6-7.000 kilometer. Og det tager cirka et år for ålen? Det tager cirka et år. Ja. Og der er det nødvendigt for dem at kunne lugte sig frem. Det er den måde, ålen også finder rundt på. Det er simpelthen at lugte sig frem til det. De ser måske ikke så godt. De ser ikke særlig godt. De har ikke brug for at se, for de lever nede på bunden af vores vandløb og lever i mudderet og rundt omkring. Så de har ikke brug for så godt et syn. Nej, det er deres lugtesans og deres sidelinje der med elektromagnetisme, der gør, at de kan finde deres bytte og finde vej. Og især lugten har stor betydning for at komme hjem. Og der følger de så havstrømmene og skal bruge deres svømmeblære til at ligge og flyde i de rigtige højder. Og så er det med at dreje på det rigtige tidspunkt, når man kommer med sådan en havstrøm og kommer med ind, inden at man så ender et helt andet sted. Ja. Og det er en masse hemmeligheder, som man forsker i herude på D2 Aqua også. Så ålen er ikke helt dum, når den kan finde ud af det? Den er absolut ikke dum. Nej. Den kan jo også finde ud af at komme tilbage igen. Dens unge er jo cirka, hvad man mener, 3 år om at komme tilbage igen til vores ferske vand, hvor de så vandrer op i vores åer, vores bække til vores sø, hvor de så vokser op og bor imellem, hvad man siger, en tommelfingerregel, 6-16 år, er en ål om at blive kønsmoden og vandre hjem igen. Ja. Nu er det nok også mange,
Det gør jeg da i hvert fald selv, da jeg lige så de her ål. Jeg troede, at det er jo de der elektriske ål. Ja. Er der ikke mange, der tror det? Jo, jeg har rigtig mange børn, der kommer ned og stikker snuden op og kigger ind på ålen og siger, nøj, det er stødål hernede. Og så må vi hen og sige, det er det ikke. De er godt nok rigtig store, ja. Men de er ikke elektriske. Der er ikke stød i dem. Nej. Fordi, som vi tidligere snakker om, så er akker jo kun danske dyr, og de ja. Dyr, du kan finde i en dansk natur. Og en elektrisk ål, der skal vi lidt ned i Sydamerika for at finde den. Sydamerika, okay. Ja. Ved du, hvor meget strøm der er i sådan nogle elektriske ål? Nej, jeg har ikke undersøgt det, men der kan godt give et ordentligt smæk over fingrene, hvis de er store. Og det bruger de jo til at lamme deres bytte med, og også til at forsvare sig med. Ja, hvordan kan de ligefrem fabrikere sådan en strøm? Jamen det kan vi alle sammen. Vi fabrikerer jo alle sammen strøm. Vi kender jo det der med, at vi kan blive ladet op. Og der har ålen jo nogle bestemte celler, som egentlig fabrikerer den her strøm. Og så har de en form for batterier, hvor de egentlig kan opbevare den her strøm i længere eller kortere periode. Ja. Og når der så kommer et eller andet, som så de kan aflade mod og larme på den måde, så kan de udløse den her elektriske strøm. Ja. Det er jo smart. Meget der er smart. Nok ikke, har den så mange fjender, så sådan en elektrisk ål? Nej, det har den nok ikke. Altså, men hvis den kommer op og slås med et stort bytte, en hovedvindille eller noget andet, så kan den nok ikke gøre så meget, fordi så er det ret hurtigt overstået, og så kan den jo ikke lave strøm mere. Nej, det er så rigtigt nok. Men til dem, der sådan forsøger at gribe den eller få fat i den af fugle og andre ting, der vil den nemt kunne forsvare sig. Ja, ja. Er der mange, der kommer hernede i det her mørke akvarierum for at kigge? Ja, det er jo lidt spændende, når man kommer over fra akvariet og går ned, så er det så lidt dunkelt, når man går ned. Vi har lavet det en lille smule lysere, fordi en del børn har haft det lidt med at komme herned. Det har været lidt uhyggeligt at gå ned, fordi der var mørkt hernede. Ja. Og når man så ålene, det lignede slanger eller stødeål, så kunne det godt være lidt, at man blev lidt bange. Så derfor har vi renoveret udstillingen hernede og lavet det en lille smule lysere, så man kan se, hvad man går rundt her og kigger på hernede og får fornemmelse af, at det er sådan et sted, hvor at det er dunkelt. Og det er jo fordi, ålen er jo natdyr. Ja. Om dagen der gemmer den sig rundt omkring, og om natten der kommer den frem for at søge føde. Det er også der, når man er ude i gamle dage, især at fange ål, eller tatteål, som man kaldede det dengang. Ja. Man havde sådan en tatte og sat ud, eller sat kroge. Det var jo om natten, man var ude og gøre det, fordi det var der, ålen fandt sin føde, eller finder sin føde. Ja. Okay, ja. Ah, man kan jo så vende rundt og sige, også lige i dag med belysningen, der har vi så lidt mere belysning på, fordi vi laver fjernsynet derude, kan man så sige. Så normalvis så er det lidt mere dunkelt hernede. Det er en lille smule mørkere hernede, end vi oplever nu her. Ja. Og væggene er mørke, og loftet er sort, og det hele. Så det giver sådan lidt en stemning af noget unikt. Og det kan vi også mærke på folk. Folk snakker lavere hernede. Når de kommer ned, så visker de lidt mere, end at snakke højt. Ja. Så der er sådan, det giver sådan en selv atmosfære om, at man er ude om aftenen og om natten, hvor man også normalt jo kommer til at snakke lidt lavere, end hvis man er i dagslys. Ja. I har jo mange ting her på Aqua, ikke også? Men der er også noget med, at I holder sådan nogle konferencer. Ja. Er det rigtigt? Kan du prøve at fortælle lidt om det? Vi har forskellige konferencer. Vi har holdt nogle naturkonferencer, hvor at forskellige forskere er kommet og debatteret med et publikum på, eller med nogle folk på, omkring det forskellige problemer med naturen, f.eks. med vandmiljøplaner, eller hvad skal der ske nu med den globale klimaforandring, hvad kommer det til at påvirke vores natur? Men også andre folk kan komme her og holde konferencer og bruge hele Aqua til det, eller holde det over i vores fastlandscenter derovre. Og det er nogle gode, unikke omgivelser, det er det, der tiltrækker dem, fordi ellers så kunne man jo måske bare gå ind i en konferencesal. Ja. Men det er, at man har de unikke omgivelser, man lige kan gå ud og aflade en gang imellem. Og udover det, så tilbyder vi også det til de, der holder konferencer. Hvis de lige trænger til at få lattermusklerne rørt, eller komme ud og lige røre sig, så tilbyder vi dem forskellige former for icebreakers. Icebreakers? Hvad er det for noget? Ja, det lyder sådan lidt underligt, men det er jo bare, at vi kommer over og viser dem nogle af de ting her på centret. Det kan være, at en af dyrepasserne kommer over og viser dem rotter, fortæller en historie om rotter. Det tager kvarter 20 minutter, og så har man måske fået en god ud af det. En af vores mest populære ting, det er det, der hedder Træn din kollega. Det er, hvor at vi prøver at fortælle folk, hvordan træner vi vores dyr. Og det gør man ved hjælp af en klikker. De fleste kender det, når de træner hunden med en fløjte eller en klikker. Ja. Og så skal man prøve at få en af kollegaerne til at gøre en speciel ting. Lige apropos det der med klikker der. Giver det dyret en fornemmelse af anerkendelse, eller hvad er det, det gør ved dyret, siden at det er nok at gøre det? Man forbinder det først med noget godt, og det er oftest mad. Og så har man en lille godbid med ud, når man træner sit dyr, og det kan være hunden, eller det kan være vores ådder, det kan være vores bæver. Når man så kommer ud, så får man dyret hen, og man får det i kontakt med det. Og med det samme, at man har dens opmærksomhed, så giver man den en godbid og siger godt, og så giver man en lille klik. Og på den måde, så får det dyret lige pludselig fået ud af, at hver gang jeg får den her lille bid, så kommer der en klik. Og sidst, så kan man afløse godbiden med et klik. Åh ja. Og så pøver den ikke at få så meget godbider, fordi hvis nej, så bliver det for tyk, kan man sige. Ja, så ender det jo med, og så bliver de hurtigt mætte, og så kan man ikke nå at træne så meget med dem. Okay. Men når vi laver det med mennesker, så er det sådan, at så er de tre sammen som regel, og så bliver den ene lige sat hen i skammerkrogen et øjeblik.
Og så kan man på den måde lige aftale, hvad skal han gøre. Ja. Og de fleste, de finder på noget sindssygt svært noget, og så når man aldrig derhen. Nej, okay. Men derfor instruerer vi også folk i, at lad nu folk lave noget let, som bare det at løfte højre ben, eller gå og dreje højre omkring sig selv. Ja. Og så skal man kunne klikke på det rigtige tidspunkt. Og de får et rigtig godt grin ud af det, når de står derude. Og det er sjovt at se på, fordi folk bliver helt desperate til sidst. Ja. Og mange reaktioner, vi får fra folk, er de samme reaktioner, som dyrene har. Okay. Frustrationen over ikke at finde ud af, hvad er det, træneren vil have mig til at gøre. Ja. Og så på den måde, så får man en ny måde at kommunikere på, og folk får en lille indsigt i, hvordan er det at kommunikere uden at have et sprog. Og du får også sådan lidt af en indsigt i, at mennesker, de vil gerne tænke lidt kompliceret, fordi de vil gerne have andre mennesker til at gøre noget kompliceret. Nemlig. Og allerbedst, folk får et rigtig godt grin. Ja, de kan grine af hinanden og med hinanden. Ja, men det er selvfølgelig også fint, når man holder sådan en konference, at man kan sidde og kigge på fiskene og sådan nogle ting. Det kan man, altså, ja. Det er flotte omgivelser jo, ikke også? Det er det, og man kan gå ud i parken i pauserne og se. Ja. I stedet for at måske gå ud på parkeringspladsen og sparke lidt på dækken. Ja, det er jo det. I har også en biograf. Ja, vi har en lille mini-biograf, hvor der kan sidde en 20 mennesker måske inden og se en film. Vi har nogle gange nogle specielle fremvisninger med nogle film, vi har lånt eller lejet. Men ellers så kører der nogle almindelige film deroppe omkring for eksempel elfiskeri. Hvordan foregår det? Det er der mange mennesker, der ikke ved. Hvordan elfisker man? Ja. Vi har selv lige været ude og elfiske og fået nogle fisk med hjem til vores akvarie. Og der viser vi så en film om, hvordan foregår det, når at myndighederne er ude og elfiske. Fordi det hører de måske noget om i radioen. Om det har været ude og elfiske og fundet ud af, at i Skjern Å, der er laksen måske vendt tilbage. Ja. Hvordan foregår sådan noget? Det kan også være noget omkring, hvordan vi behandler odderne, hvor man kommer med ned på vores karantænestation og ser, hvordan odderne er dernede. Måske dem, der skal lukkes tilbage igen i naturen, vi har fået ind, der har været skade. Okay. I har jo også andre spændende ting. Altså, der er jo også noget med, at børn de kan komme med på en udflugt og ligefrem få en form for oplæring i, hvordan dyr de skal behandles, eller hvordan det hele det foregår i naturen. Er det rigtigt? Ja, der er flere afarter af det, men det kan være en skoleklasse, eller det kan også være bare en anden form for selskab derude. Så kan man få naturvejledere med ud, og skoleklasserne er også dem, der kommer her i hverdagen, hvor man tager en tur ud i naturen og ser det virkelig. Så kan man eventuelt starte på akve og lige få peget ud, hvad er det, vi skal holde øje med? Ja. Hvad er det for nogle dyr, vi skal kigge efter? Fordi det er jo ikke altid lige nemt at se dyrene ude i naturen, og det er en naturlig ting. De er jo kamufleret, eller har måske hørt, der kommer, og så har de gemt sig. Men så kan man gå herover og lige få et indlæg i, det er den, som ser sådan her ud, og den fugl ser sådan her ud, og den fisk, I kigger efter, sådan her, og det er sådan her, I skal kigge derovre. Og så kan man tage børnene med ud, og på den måde, så er de ligesom motiveret for allerede der at gå på opdagelser og lege lidt detektiver og lede efter dyrene. Ja. Og så får man så samtidig også en masse viden om dyrene. Hvor lever de henne, og hvad kræver det for, at de er her? Altså, det må jo være sjovt for børnene ligesom at komme ud og opleve det i naturen, kan man sige. Fordi vores samfund er jo i dag sådan skruet lidt sammen, at man ser jo næsten kun naturen i fjernsynet mere eller mindre, fordi man render rundt i byen, ikke også? Det er rigtigt. Altså, vi har omkring 10.000 skolebørn om året, der kommer for undervisning. Udover det kommer der så nogen, der ikke får en undervisning, men egentlig bare besøger akvariet og parken hernede. Måske har de nogle opgaver, som de har hentet på vores hjemmeside først og fået med, hvor de så kan løse nogle af tingene hen og arbejde med et specielt emne. Ja. Men vi har alle børn lige helt nede fra vuggestuen, der kommer her, fordi de gerne vil røre nogle fisk, og helt op til gymnasier og universiteter, der kommer, for ligesom at kunne se dyrene hernede. Så vi har et godt samarbejde med helt ned fra vuggestuen og helt op til universiteterne. Ja. Hvad er det for et feedback, I får fra børnene, når de har været på sådan en tur? Det er jo meget den her overraskelse over, at tingene måske er så store, eller de så sådan ud, eller var den ikke større? Kan det også være nogen, der tror, at tingene er så store, som de er? Ikke? Ja. Fascinationen over, at dyrene er indrettet på den måde, og hvordan de lever, de her fortællinger om, hvorfor ser den sådan ud, og hvordan er den kommet til at se sådan her ud. Nogle gange fortæller vi også lidt om, hvorfor er der et dyr, der lever sådan et sted som her. Altså noget omkring evolution, hvordan det udvikles det. Ja. Så børn, der går herfra mange gange med forhåbentligvis haft det sjovt, det er vores vigtigste. Men lige under den, og måske endda lige på højde med den, så ligger der også den med vores mission om at give dem noget læring. Noget viden. Noget viden med herfra. Ja. Og på den måde lærer børnene lidt om, hvad er det, der foregår ude i naturen. Og med den viden, så tror vi også på, at børnene, når de engang skal til at agere som voksne og handle, at de er bedre til at passe på naturen. Tænk lidt mere over, at man skal ikke smide affald i naturen. Man skal ikke bare gøre, hvad man nu selv har lyst til, uden at tænke over, hvad har det her konsekvenser. Det er rigtigt. Men jeg kunne også forestille mig, at de kan sådan ligesom lære, hvad skal man passe på i naturen? Er der nogle farlige dyr? Nu ved jeg godt, Danmark er jo ikke ligefrem et land, hvor der er mange farlige dyr. Nej. Men der er trods alt en hugorm, og der er jo vel også måske nogle andre ting, man skal passe lidt på med. Kan du prøve at fortælle, hvad skal man egentlig passe på med i naturen af dyr? Der er ikke så mange dyr, man skal passe på med. Men der kommer dog nogle nye. Altså som morhunden, vi har fået ind nu her, som skal være vores nye dyr til næste år.
Er det et nyt dyr i Danmark, og det er ikke selve mårhunden, man skal være bange for, det er det, den efterlader. Når en mårhund den går rundt, så kan den være inficeret med en type bændelorm, som er rigtig farlig for mennesker, som vi mennesker kan dø af. Og når man går ud i naturen, og de steder, som mårhunden godt kan lide at færdes, det er også der, hvor mange svamler svampe eller bær. Ja. Og går man så og spiser blåbær eller tyttebær, eller man tager en svamp med hjem og spiser den over, så kan man risikere at få en lille bændelorm ind i systemet, som er rigtig farlig for mennesker at få. Den er næsten ikke til helbred for. Hvad er det, den bændelorm den gør, altså når den først kommer ind i mennesker? Den udmarver en selv. Man kan ikke optage væskevand for simpelthen diarré. Og, og den gør, at systemet går næsten helt ned og lukker ned. Og så kan på den måde så får man et ordentligt dør af det, og det er eksempler på fra andre steder i landet. Er det fordi man simpelthen ikke har opdaget, at man har fået en bændelorm, eller er det fordi at man ikke rigtig gør noget ved det, man kan få et eller andet pille, det man bare lige kan, og så kommer den ud? Det kan man ved en normal bændelorm, men den her type bændelorm er rigtig rigtig svær at behandle for og få ud igen. Så det er derfor det er farligt. Der er masser af eksempler på fra især Baltikum, hvor man har store marker og store områder, hvor at man plukker bær. Og der er flere af bærplukkerne, der efterfølgende er døde af at have fået inficeret med den her bændelorm. Men nu skal man ikke gå og blive rigtig bange for naturen. Det er det, vi gerne vil fortælle folk. Ja. Så mange mårhunde er der ikke. Mårhunden er ved at blive et problem rundt omkring. Men vi har også de mere invasive, eller de arter, vi har herinde. Og det der nævner du selv, hukkeormen. Man skal bare behandle dem med respekt. Når man går en tur, så skal man ikke liste afsted. Nej. Specielt ikke om morgenen, hvor at hukkeormen stadigvæk er sløv og langsom. De ligger vel mange gange i sådan noget lyng, gør det ikke det? De ligger ofte på nogle solpladser, hvor at de ligger åbne. Og det kan være en lille plads i noget lyng, hvor de ligger og skal have noget sol, for simpelthen at blive varmet op for at virke. For det er jo koldt dyr. Ja. Koldt blås dyr, ikke også? Det er det, ja. Og, og lige nu her i den her periode, lige før de går i dvale sådan rigtigt, der går det lang tid, før de virker, og hvis du kommer for tæt på, så er det, de bider fra sig. Okay. For en hukkeorm, den vil normalt ikke bide. Nej, den vil bare flygte. Det er simpelthen på grund af, at den bliver bange. Ja. Men sådan er det vel de fleste dyr, er det ikke? Altså, de forsvarer sig egentlig kun, fordi de bliver bange. Det er det oftest. Altså, dyr, der angriber, er ofte syg og har det dårligt. Vi kender det fra rabies med rævene og med andre af mårhunde og fælleskede af de dyr der. Hvis de angriber, så er det fordi, de er syge og dårlige, eller er i en pressesituation. Ja. Ofte så vil de forsvinde, og vi når ikke at se dem, eller vi ser måske bare halen af dem. Ja. Okay. Så vi har ikke nogen deciderede dyr, man sådan skal være rigtig bange for. Heldigvis er et andet. Ja, det kan fordi man har masser af eksempler fra andre lande, hvor at, jamen, der skal man jo kigge sig lidt af, inden man tager sin sko på. Eller Thailand. Hvor man træder hen og sådan ting. Ja. Så her i Danmark er vi heldigvis forskånet for det helt store af den slags ting. Så vores opfordring er altid til at komme ud i naturen, nyde den. Behandle den med respekt, behandle dyrene med respekt, og efterlade den, som du gerne selv vil modtage den. Ja. Nu kender jeg jo en, som tit kommer i Thailand, og han ved, samtidig så er han ude sådan lidt uden for byen, ikke også? Ja. Og han skal da i hvert fald altid lige om morgenen lige ryste skoen, inden han tager den på, og, og der kan jeg jo også godt lige hænge en lille slange ude i brusekabinen, når han kommer derud, ikke også? Altså, det må ikke være så trygt, det. Ja, det er det, og det er jo, som jeg siger, det er vi forskånet for, endnu i hvert fald, altså. Ja. Vi ved, at der kommer mange nye dyr, og klimaændringer, hvad gør de, det ved vi heller ikke, om der kommer noget, men vi skal nok ikke frygte de helt store giftige dyr her. Nej, men er der ikke nogle få eksempler, så vidt jeg husker, hvor man har fundet nogle giftige slanger eller et eller andet, som er kommet hertil på en eller anden mystisk måde, ned i en eller anden hule eller et eller andet i Danmark faktisk. Altså man har fundet, og vi har også selv oplevet om at sende dyrepas ud og hente slanger på folks toiletter, hvor at, de pludselig opdager, at der ligger en slange inde i hjørnet, fordi de har de gulvvarme. Der elsker slangen jo at ligge inde, for det er der dejligt varmt. Ja. Og den har måske ikke lyst til at blive forstyrret. Og det er ofte slanger, som folk holder som kæledyr, som så slipper afsted. Ja. Nu er det forbudt at holde større giftslanger og alt muligt andet. Det må man ikke holde, men det er der alligevel nogen, der gør, så slipper de væk. Ja. Vi har også været ude, hvor man heller ikke har vidst, hvad det var, og så viser det, at det bare var en almindelig sno. Ikke en dansk sno, men en udlandsk sno. Ja. Og det er meget populært at holde. Der kan også være, at når man importerer dyr, men ved det fra, når man importerer bananer og andre steder, der kan der være edderkopper med. Ja, edderkopper, ja. Som kommer med ind. Skorpioner og sådan noget, også som sidder inde i frugt eller tømmer eller noget andet. Hvad gør det egentlig for, at det ikke skal ske? Altså mange steder, når man transporterer de her frugter eller et eller andet, så bliver lastrummene gasset. Ja, det tænkte jeg også på. Man gasser dem, eller køler dem så langt ned, at man ved, at de dyr her, det kan de ikke tåle. Okay. Også for at bevare frugten i sin eller andet. Men mange steder, det bliver det gasset. Nå. Men når man har med andre ting, der bliver transporteret med åbent, jamen så regner man jo bare med, at klimaet herop, det gør, at de overlever ikke. Nej. Jamen altså, det er jo fantastisk, hvad man uheldigvis kan få med i sådan en lastbil, kan man sige. Ja, det er det.
Så, men sådan noget som julefrokoster, ja, det holder I faktisk også. Ja. I har jo mange arrangementer, men julefrokoster, det gør I også en del i. Det gør vi også, og der kan man jo også, som jeg sagde tidligere, man kan enten holde det her i akvariet, hvor man så sidder nærmest en candlelight dinner-agtig ned foran akvariet og ruder og spiser. Man kan også holde det over og sidde derovre på centret, hvor man så kan få en god julefrokost derovre med alt hvad nu det hører til. Ja. Men det specielle det er selvfølgelig, hvis man sidder i akvariet og holder det selv. Ja, okay. Ja, kære seere, vi når jo desværre ikke mere her i dag her fra Aqua i Silkeborg. Men bare rolig, vi er tilbage i næste uge igen, og det bliver endnu en gang med en ny udsendelse her fra Aqua, så I kan følge alle de her spændende, fantastiske dyr. Men indtil vi ses i næste uge igen, ja, så må I jo alle sammen have det rigtige Multimega Maximester Monster fantastisk ude. Hej så længe. Håber, I har nydt det derude. Vi ses. Hej. Out there tonight. Yeah. Thank you so much, Janine.